Nye trusler. Han skal have besøg af politiet nu. Det er en dødstrussel, det her. Og hvem er Janne? Hvem er det, Janne Lasse? Hvem er Janne? Sygkost. Han er 17 år. Jeg ser løg. Jeg kan åbenbart godt ringe op. Det er mærkeligt. Vi tager den igen. Vi gemmer. Det er den, han lavede tidligere. Jeg ringer dig aldrig op, faktisk. Det er politiet, du skal besøge nu. Hvem er Janne? Hvad hedder hun til efternavn, Lasse? Har vi et billede af hende, hans mor? Er hun læge? Er hun inden for politiet og misbruger magten der? Fordi det her, det er jo en direkte dødstrusel. Hvis jeg tænker på, hvordan de her frimure, de her tæsker mig kaputt, så er det her, hvor han kommer, det her 17-årige svin, som jo er tydeligvis meget, meget psykisk kaputt op i hjernen. Ikke også? Det er en dødstrusel, ikke? Og det skal altså tages alvorligt. Og jeg skal have politibeskyttelse. Det skal jeg, fordi altså, strænger han her hele natten, fordi han bliver, ja, fordi han, nu er han i hvert fald godt træt af mig, ikke? Så, og han er jo vant til at få sin vilje, ikke? Som primo afkommer, ikke også? Og så fik sig far, og det har han jo også sagt, ikke? Altså, at nu skal jeg holde min kæft, det har primo jo valgt jo sagt og skrevet til mig, ikke også? Og at det er ham, der bestemmer over sig alle sammen, ikke også? Og jeg skal i fængsel, og din og datten, ikke også? Og det bestemmer han jo, ikke? Fordi han er korrupt svin, ikke også? Og han er et lægesvin, det er også ham, der går og forgifter os alle sammen, ikke også? Det er jo ham, der spreder gift. Men det er jo, som vidt jeg har forstået på dig, Mikkel, ikke også? Så er han spændende, ikke også? Er han jo, det er jo ikke ham, det er jo kvinden, det står øverst, ikke? Og styrer den her primurbutik, ikke også? Og det er ikke Mette, men du kunne ikke fortælle, hvem det er, ikke også? Er det så Helle Thorning, men... Er det hende, eller er det måske Janne, ikke? Og hvem er Janne? Hvordan ser hun ud? Er hun oppe? Er det en eller anden politi, som jeg ikke kender, som er øverst? Som gemmer sig ligesom det fede svine Rikke Sørensen, ikke også? Som jo bare bliver bestukket med bacon og gør ligesom, hvad de siger, ikke også? Og pisser på menneskeliv, ikke også? Altså bare så svart, hans hænder, de flyder med vores blod. Ikke? Og han skal stoppe simpelthen, og det ved han udmærket godt, ikke også? Og vi bliver altså simpelthen nødt til at lægge pres på de her viser, og hvor du bliver altså også nødt til at stoppe det her nu, ikke også? Med
og lade være med at følge de her regler, hvad du har, og de her kontrakter, du har med de her primordsvin, ikke også? Fordi du bliver nødt til at være en rigtig journalist, ikke også? Og sprede sandheder, ikke også? Og vi gider ikke at høre om det her covid-4-piger som jeg, ikke også? Vi bliver nødt til at høre om de her frimurer, ikke? Og hvad de evner, ikke? Jeg har haft det op før, ikke også? Og alt det her, hvad de her primurer laver af kontrakter og sådan noget, det skal vi slet ikke overholde, fordi de går op til svin, de kriminelle svin, ikke også? Vi skal sgu da ikke overholde kriminelle svins, kontrakter, ikke også? Og hvad de har lavet med tavshedspligt og sådan noget pisse, ikke også? Det er jo bare for at beskytte dem selv, ikke også? Så vi bliver altså nødt til simpelthen at have den væltet nu, ikke? Og det bliver vi nødt til sammen, ikke også? Og de kan for fanden da ikke alle sammen putte os i, og partere os og putte os i, i sportstasker, ikke også, op på den store brandbar, ikke også, fordi det, vi forsvinder jo, ikke også, når vi bliver slået ihjel, ikke også sådan tilfældigvis, ikke også, eller ikke hvis vi snakker for højt om de her ting, ikke også, og det samme også med journalister, de gode journalister, ikke også, de ryger jo på gaden for helvede, man, ikke, og det ved du, Fordrup, ikke også, så bliver jeg sgu da nødt til at gøre noget, ikke også, og Mette Thiesen, ikke også, som står på Volkes stol, ikke også, og græder, fordi hun synes, det er synd for alle de her børn, ikke også, som skal dø af kræft, ikke også, fordi de simpelthen bliver svigtet af systemet og sådan noget, ikke også. For det første, så får de jo kræft af det her GMO-mad, her med Thiesen, ikke også, og alt det her Wi-Fi, ikke også, og det skal du snakke med Kreatrix 13 om, ikke også, fordi hvis du er en ægte mor, så går du hen og snakker med Bill Gertz, og du snakker med hvad hedder nu, Paludan også, ikke også, og Lars Andersen omkring alt det her korrupte politik, ikke også, og du snakker med, Kreatrix 13, Julius, ikke også, og han fortæller dig alt om, hvor skadeligt det her Wi-Fi er, ikke også, og specielt for vores børn, ikke, og hvordan de får kræft af det, og sådan noget, ikke også. Vi bliver nødt til principielt at have det her rydder op, så bliver ældre folk nødt til at få de her frimurer frem i lyset, ikke også, altså bare hvis vi tænker på Kolderup, ikke også, altså hvor han står der og nejer og ser, og vi er på ferie og sådan noget, ikke også. Ved du hvad, han har nakket simpelthen alle erhverv her i Danmark, man, ikke, og han har 0,0 erhvervserfaring, man. Stopper vi altså, man, ikke. Så Lasse, vi bliver altså nødt til at have politiet på ham her, ikke, og så skal han altså ind, ikke også, og så må vi have en rigtig læge til at, en rigtig læge, ikke også, til at se ham, ikke også, fordi, fordi han er hjerneskadet, det er han, ikke, altså han er 17 år for helvede, man. Ikke, og han truer mig med hans far og mor, som jo er de mest korrupte svin og morderiske svin, ikke også, det findes, ikke? Altså det er jo ondskab over for deres børn, ikke, og de sætter i verden, ikke også, fordi det er jo de her børn, det så skal oplære sig at være korrupte svin, ikke også, og de anser jo os som kvæl, ikke også, de anser os som ejendom, ikke, og det skal stoppe, ikke. Fordi det er den ret har de ikke. De er forbryderisk, ikke? Og de skal i fængsel, ikke? Og det er også derfor, nu er jeg i gang med Torben Bud her, ikke? Og så længe vi har korrupte svin, forbrydere, som styrer politiet, men så er det jo, så har vi jo en sikkerhed, ikke? Så virker retssikkerheden mere, ikke? Og det er også igen det, at nu er to politimænd, betjente, er blevet sparket i hovedet og alt muligt af islam, ikke også? Hvorfor skriver ikke, at det er islam, ikke også? Og jeg ved, at nu, og der er et spørgsmål om, det er kvinder, det er betjente, ikke? Det er derfor, at kvinder ikke hører hjemme i politiet, ikke? Og du giver mig ret, Lars Andersen, gør du ikke det? Fordi altså, man skal have en vis styrke for at kunne klare i de her forbrydere, ikke også? Og specielt islamfolk, ikke også? Som jo er ved at overtage vores land, ikke, og brænder vores land ned, ikke også, alle de her brænde, det er for helvede, man, i islam, påsat, ikke, så, og de halal certificerede alt, ikke også, altså, det er jo også dem, der styrer, det er jo dem, der aflever os, man, ikke, og Rezige, hun er islam, man, og hun er gift med en islam på Tyrkiet, ikke også, og han kører, og han styrer jo busverdenen, ikke også, altså, og så er det jo, så er jeg jo blevet forbudt gulen, ikke også, altså, funny, ikke også, altså, de er jo ikke samme, et tilfældigt, sammentræt, ikke også? Så nu ringer han igen. Jeg kommer på lidt senere. Nu kommer den her på.